Hej og velkommen til det forslag, jeg har lavet til Dalevej 2 i Næstved. Vi vil kigge lidt på, hvordan vi kan optimere elen i huset fra en løbende optimering, der har været i huset. Så det er faktisk brugbart, det der er, men vi vil optimere yderligere, blandt andet på baggrund af energiforbedringer og energiforbrug. Ja, lidt information om huset. Det er opført i 1980, så det er relativt nyt. Det er dermed blevet løbende renoveret på alle fronter. Så for eksempel gasfyret er kun fra 2008. Da det ikke er absolut nødvendigt at lave en eloptimering af det her hus, er det noget, der skal til overvejelse hos kunden. Det eneste, der sådan set er, der skal udbedres, er nogle gulvudtag og noget belysning i køkkenet, ifølge elrapporten. Ja, lidt ekstra information op. Her har jeg så taget plantegninger med, især til venstre. Jeg har taget plantegninger med, på grund af, at det er en god idé at have dem med, specielt hvis vi skal til at snakke om IOC i jeres hus. På grund af, at der er for en helt ny tænkemetode på, hvordan I vil indrette elinstallationer i jeres hus. For eksempel i køkkenet måske vil I have nye lamper og dæmpning på, og så skal vi finde ud af, hvor mange kvadratmeter vi skal dække der. Og energimærket i jeres hus er virkelig godt i forhold til de ældre hus, der er for eksempel 2 år ældre. De vil måske endda ligge på en D'er, hvis det er. Så som elektriker er der ikke så meget, jeg kan gøre der, men jeg kan prøve at overholde det, sådan så jeg ikke kommer til at lave lufthuller i jeres ydervæg. Ja. Her så ser I, hvad for nogle tilbud vi kan tilbyde. Jeg har delt det sådan op, så vi har et mellem og et stort tilbud. Oversigterne her er bare beskrivende. Jeg beskriver, hvad det er længere hen i PowerPointet. Ja, gulvudtag er næsten et krav, på grund af de gulvudtag, jeg har nu, de overholder ikke rigtig kravene, som er i elrapporten. Jeg har taget trappelys med også, på grund af at jeg så, at de havde en ikke så fancy loftlampe, der lyste ned på trappen. Jeg vil gætte på, at I ikke får den bedste belysning ud af det. Og det er også rimelig billigt at lave, og I kommer ikke til at fortryde det. Ja, i det mellemtilbud har jeg også taget solceller med. Når jeg har så et lavenergihus allerede, så tænker jeg, hvad med at optimere det endnu mere, sådan så I faktisk heller ikke næsten tæt på ikke har noget elforbrug. Og det store, der har vi så bygget IOC på. Det gør, de fleste ved ikke, det er introduceret for til sidst i PowerPointet. Ja. Ja, gulvudtag, som jeg sagde. Grunden til at jeg tager det her med, er på grund af, at jeres gamle udtag ikke rigtig overholder kravene længere. Blandt andet er der ikke jord i, som sagt. Det er kravene. Blandt andet så er den der dåse heller ikke særlig køn at kigge på. Så det jeg vil gøre, jeg vil tage udtaget, og så vil jeg så også proppe det ned i gulvet. Sådan så I får sådan en lille lem, I lige kan vippe op, og så kan I have cirka 4 strømudtag. Det vil også være optimerende, på grund af, så har I heller ikke brug for de store, grimme stikfordelere. Forlængerledninger, mener jeg. Jeg har smidt et lille link ind, så I kan få et bedre billede af, hvad det er for noget, nede i venstre hjørne. Lad os komme lidt omkring trappelys. Jeg har lavet et lille billede her, for at illustrere den lampe, jeg snakkede om tidligere. Jeg regner i hvert fald med, hvad jeg kan se på billederne, at den lampe er lavet til at lyse ned på trappen. For det første fokuserer den ikke lyset særlig meget, så den har meget spredt lys, så der vil komme 10% af lyset ned på trappen, og du vil nok ikke engang kunne bemærke det i bunden. Så derfor kom jeg frem med en lille idé med, vi tager en LED strip, kalder man den, og fører hele vejen langs trappen. Det i forhold til andre metoder at bruge LED på, er det der, du bruger mindst LED. Til gengæld skal den være lidt skarpere, men
til gengæld så sparer du meteren. Det vil faktisk næsten have samme wattforbrug, strømforbrug. Det vil bare kræve optimeringen. Så det vil være et billigt alternativ til en loftlampe, der skal monteres. Så skulle vi sætte en spot op måske. Men den vil stadig sprede lyset for meget til at give et ordentligt lys hele vejen ned ad trappen. Så skal vi til at bore i væggen og sætte spot ind. LED vil jeg sige er det bedste og mest behagelige løsning. I forhold til at du får et spot lige i hovedet, eller ja, det er også, du kan også lyse dem på det, hvis du får det rigtigt. Ja, solceller. Som jeg sagde før, har et meget lavenergihus. Men vi kan lige så godt prøve at få det fuldstændig i 0, så jeres el faktisk også kommer ren og skær fra et miljøvenligt alternativ. Så vi har simpelthen taget solceller ind for at optimere jeres strømforbrug. Da jeg ikke rigtig kunne finde ud af, hvor meget strøm vi fik, har jeg ikke rigtig haft mulighed for at beregne, hvor meget strøm og hvor mange solceller vi skal sætte op. Nede i højre hjørne har jeg lavet et lille billede, der illustrerer, hvordan det nok vil komme til. Deres hus vender lidt specielt med 90 graders vinkel på, eller 45 graders vinkel på alle øst-venlige sider. Har jeg nødt til at bruge skuret og så stille dem skævt på skuret, for at de peger mod syd. Hvis vi peger dem andre veje, vil energiforbruget være, eller energiindkomsten være helt latterligt lav, faktisk. Men solceller var altså ikke den bedste løsning, vil jeg sige. Det lyder lidt dumt at sige for mig, men jeg vil råde jer til at sætte solfanger op i stedet for solceller. Da I har vandvarme ved hjælp af gasfyr, så vil jeg koble solcellerne op på jeres gulvvarme, og så bruge det som opvarmningskilde. Da solceller kun opfanger ca. 5% af solens energi, mens solfanger opfanger 20%. Så det vil være mere energiopsamlende per kvadratmeter end solceller. Ja, I kan se, det er godt, at I ikke kender det, men hos os elektrikere er det meget udbredt. Det står for Intelligent Home Concept. Det er faktisk dansk. Det er Laurits Knudsen, der står bag, som I kan se på fjernbetjeningen, er designet rimelig udbredt blandt Laurits Knudsens produkter. Personligt, IOC opbygges efter husets og ejerens behov. Behov, som I kan se på det første i det blå felt. Hvad har man brug for? Tænd loftlampen. Færdslut. Behov plus, kan vi dæmpe lampen? For eksempel i køkkenet, hvis vi bare skal sidde over i en klasse vin eller et eller andet, og ikke skal stå og arbejde med et eller andet fint kød, og vi skal have masser af belysning. Så installerer vi det, og så finder I så ud af, hvad for nogle mangler I egentlig har. Så kan vi komme ud, og så kan vi optimere det. Det gør vi ved en lille computer, der sidder og styrer det hele. Så I kan få funktioner, der kan for eksempel slukke alt lys i huset. Og ved den metode kan vi faktisk også energioptimere jeres hus. For eksempel hvis I er kørt hjemmefra og har glemt at slukke noget lys, så behøver I ikke at køre tilbage og slukke det. I kan simpelthen bare gå ind på en app og slukke alt lyset i huset. Meningen med IOC er også, at det skal være enkelt. Det kan godt være i starten, at I bliver forvirret over alle de knapper, der er. Men efter 2 uger, så vil I elske de små finurligheder, der kan laves i det huset. Vi ved, at du fortjener det rigtige valg. Du kan kontakte os på telefonnummer